Vi vil præsentere kapitel 3 for jer, som er kaldt metode, og kapitlet handler overordnet over informationssøgning, og kapitlet forklarer sig, hvordan man kan indsamle forskellige data fra forskellige datakilder og ved forskellige dataindsamlingsmetoder. Og det viser beskrives rigtig godt i den her model, som vi nu vil forklare. Ja, som sagt så vil vi indlede med at forklare en fremragende model på side 56 i afstemningsbogen, og den er sådan overordnet delt op i desk research og field research. Ja, og det første vi vil forklare, det er desk research, og det er igen kendetegnet som dataindsamling hjemme ved skrivebordet eller informationssøgning, og det er hurtigt og relativt nemt at indsamle de her data, og hovedsageligt via internettet, og det er kaldt sekundær data, fordi det er nogle data, som allerede er indsamlet af andre personer. Og ved desk research, der skelner man mellem interne datakilder og eksterne datakilder. Og det er data såsom salgsfakturer og årsregnskaber og andre eventuelle databaser fra en virksomhed. Og det er nogle virkelig gode data, men de er også svært at få fat på. Det er kun, hvis man kender nogen i den pågældende virksomhed, man kan få fat på de datakilder. Og eksterne datakilder, det er såsom bøger, statistikker og udtalelser fra forskere og eksperter og internettet og hjemmesider. Og de er let tilgængelige, og det er data, som er indsamlet og bearbejdet. Breaks and promises. I've got more than my share. I'm tired of giving my love and getting nowhere. What I need is somebody who really cares. I really need a lover who wants to be there. Og et andet eksempel på sekundære datakilder, som er desk research, det er ved hjælp af internettet og computeren. Og en af de mest brugte informationskilder er computeren. Den har også relevante kilder, såsom passport GNID, navn, nummer og erhverv og Danmarks Statistik, som er alle tre nogle meget troværdige kilder. Og let tilgængelige. Det der er et eksempel på sekundære data, og det er ved metoden desk research, og det er eksterne data, det vil sige, det er data, der allerede er indsamlet til et andet formål, men de kan være yderst relevante. Ja, så har vi field research, og field research, det er noget, man foretager sig efter en grundig desk research, og det er altså målrettede data og informationer, som er svært tilgængelige og også forholdsvis omkostningsfulde at få fat på, og de er så kaldt primære datakilder, hvor det var sådan sekundære datakilder, og de er altså nogle data, som er specielt indsamlet til bestemte problemstillinger. Ja, og ved field research, der er skelnet mellem kvalitative datakilder og kvantitative datakilder, og det er data, som umiddelbart ikke kan talbehandles eller opstilles i modeller og diverse tabeller, og resultaterne udtrykkes ofte i ord, og eksempel på det kan være dybdeinterviewer og gruppediskussioner. Ja, så har vi kvantitative metoder derovre, og det er data, som ofte kan udtrykkes i talstørrelser. Disse resultater bliver ofte fremvist i modeller, og, altså tabeller og grafer, og et eksempel på det kunne være data fra et telefoninterview og et internetinterview. No way. What I need is somebody who really cares. I really need a lover. Jeg vil lave en markedsundersøgelse for flyselskaberne SAS og Ryanair, og jeg benytter mig af en telefoninterview, som er en kvantitativ metode. Så nu prøver vi lige at ringe.
Hej Terkel, det er Signe. Hej. Jeg er i gang med at lave en markedsundersøgelse for nogle flyselskaber. Jeg vil høre, om du vil svare på nogle spørgsmål. Jamen, så sgu hurtigt. Okay. Hvilket flyselskab vil du foretrække? SAS eller Ryanair? Og jeg vil SAS. Det er kvalitet. Det er god service, og for det meste er jeg altid pålidelig. Okay. Rejser du så fra Billund eller Kastrup? Jamen, jeg bor jo i Esbjerg, så jeg rejser fra Billund. Okay. Og hvor mange gange rejser du årligt? Cirka 4 gange årligt med fly. Og så er der også lige nogle mindre ture med tog og bil. Så ja. Okay, jamen tak for din tid. Det var så det. Hej hej. Fortsæt god dag. I lige måde. Tak. Hej. Hej. Here comes the, y'all don't really want it like that. Yeah. Here comes the, no. Here comes the, here comes the, y'all don't really want it like that. Yeah. Here comes the, no. Here comes the, here comes the. Vi står her og venter på Mikkel Borg, som lige har spillet en fremragende kamp. Mikkel Borg, kom lige herover. Hvordan synes du, kampen gik? Nej, men jeg synes egentlig, at kampen den gik rigtig godt. Jeg løb meget om bolden, og til sidst endte med en klar sejr til mig. Han kunne nok ikke følge med. Det var godt. Hvad er kommentar til kampen? Ja, totalt ufortjent sejr, så utrolig heldig at score der på den sidste. Jamen, jeg føler ikke det held. Jeg føler bare, at... eller rettere sagt, jeg er bare bedre. Ja, den diskussion kan vi så tage en anden gang. Okay. Et andet element i kapitel 3 er kildekritik. Og når man indsamler data, er det vigtigt, at man forholder sig kritisk, og det er kendt som kildekritik. Og det er især relevant, når man foretager sig desk research. Ja, kildekritik, det handler overordnet set om kilderne, som oplyser data eller informationer, er altså troværdige. Og man skal fx være opmærksom på, hvornår informationer er fra, hvem informationer er indsamlet af, og i hvilke situationer til hvilket formål informationen er indsamlet til. Ja, så har man sådan nogle kildekritiske krav, som er følgende med relevans, aktualitet og detailrigdom og sammenlignelighed og sikkerhed. Det sidste element i kapitel 3 er markedsanalyseprocessen, og markedsanalyseprocessen er en såkaldt systematisk søgning efter og analyse af information til at identificere og løse et markedsføringsproblem. Det er ofte virksomheder, som anvender markedsanalyser til f.eks. at vurdere markeder, brancher og konkurrenter. Det traditionelle markedsanalyseproces forløber gennem følgende 6 faser, og det er formål med analysen, problemformulering, analysebehov, dataindsamling, bearbejdning af analysedata og rapport og konklusion. Stand up like a soldier, baby. Yeah, I know you been like that. Gun it like a holster, baby. Show them say you're wicked like that.